Aise, ullum a gwn anna i reis a seg, nid jom erlach. Ich hab am Mingam schon in Schicka. Du skal tjekke ud, når du forlader bussen. Bussen er kommet på, og den andre det kan det bare. Hej, lille skat. At det der. Klart det. Kom med. Kunne man tænke, at vi skal mødes med? Marco. Marco. Ja. Hvad venter vi? Hvad siger vi? Hvorfor venter vi? Fordi der er kø. Der er kø. Den er sådan en ninja go. Så, nu er det min tur. Spiller Nasaya en af de sjov. Hvad? Kan du finde det? Du skal blive med tryk, eller tryk. Dik, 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 dik. Sådan der, ja. Tak, jeg sagde, Marco. Tak, jeg er pibligt, at vi spiller højere. Jeg kan godt lide det, lille skat. Den der er fem kærer, er fem filipiner. Kisem kalsnat, og kalsinnas. Det er så godt at lide mig så meget. Snuff er jo en mand i sig med. Det kan sætte op. Kom her. Så godt. Nå, en er som at du. Mago om det godt. Mago. Om syv, lækker syv. Lækker syv. Ja da. Åh ja, det kan godt se. Jeg er ikke sådan en, men jeg er sådan en, der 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 er såd
Das war. Ja. Oder heute Abend. Ja. Du vor, heute ist gerade. Ja. Oh. Wie siehst du? Ich gehe chatten ab. Ja, dann da. Oh, dann da fest. Ich wollte dann fest. Ich krieg von Po. Hej. Hej, jeg skal have stoppe på en fru. Stoppe på en fru? Yes. Yes, 26. Værsgo. Værsgo. Præcis, der er sin navn. Er du lidt træt, Læskat? Ja. Er du lidt træt? Ja. Mm. Så er det skat. Lad os se. Mamma, smager det godt? Mm. Hvad er det der? Vi skal ud nu. Man skal kende en anden nu på dig til os. Og nu er det bare skat. På sin sinirar om. På en gang, eller når man kolde stjern i en gang. Og så udlæm om en dag som er sat i sat. Ja, på tre stop. På en gang.
Ja. Ja. Det var det ikke. Farvel. Du kan ikke komme. Jeg elsker dig. Men du? Ja, tak. Ja. Alene med kommer du i mig 3 timer. 3 timer, alene med på. Men så er du i den asa til på. Juhu! Hvis man også sætter på. Juhu! Ja, vi skal spille på banen her, Lisbeth. Ja. Kom. Der er god for. Kom. Hvis man østre har dem, østre alle halen, og så der på. I den er lagt til godt, der man kan andre lige så kunne sætte op. Hvis jeg andre lige noget, er lagt ikke. Der okay, man er lagt til godt. Okay, ja. Er lagt til godt, er man lige også længe. Og der er lidt 4 mod 4, at det her store hal, der ikke går. I ser at din op. Yes, jeg skal til at tage mig op. Og så kommer sådan en masse kommer på der masse kan sådan. Og så mig vil jeg undet chipa når på når når som jeg siger. Kamalu kanarin tayis sa skwa panisa. Am nuno Clemson Christ usum na pisu virokim harokuyam. Tugus. No.